Hejsa og velkommen til Volkswagen Birkerød og Volkswagen Charlottenlund City Store. Endnu en gang stort tillykke med jeres nye Volkswagen. I denne her video der vil vi lave en yderligere gennemgang af infotainmentsystemet, som byder på en hulens masse forskellige løsninger og features. Så hop med indenfor, så kigger vi på det. Nu er vi så hoppet ind i jeres nye Volkswagen. Og på det her billede her, jamen der kan man selvfølgelig se den kæmpe store infotainmentskærm, som vi laver en gennemgang af nu her. Akkurat som vi lavede under udleveringen af bilen. Men der gemmer sig en hel masse forskellige ting, små features, layouts, man kan ændre på og genveje osv., som jeg tænker, vi går meget mere i dybden med nu. Først og fremmest, så har vi i bunden af skærmen nogle touch, men stadig fysiske knapper. De regulerer sådan noget som lyd på anlægget. Der kan man gøre det ved at swipe mod højre for at sætte lyd på, og swipe mod venstre for at stoppe lyden igen. Dernæst så har vi en rød og en blå knap over til venstre, og en rød og en blå knap over til højre. De to knapper her, jamen, de styrer naturligvis klimaanlægget, som jeg tænker, vi går i gang med nu. Hvis vi trykker på den blå eller den røde knap, jamen, så kan vi kontrollere temperaturen i bilen. Bemærker, at der er en synkroniser-knap, når jeg trykker på den røde eller den blå i førersiden. Det er fordi, at de kan køre individuelt. De her to zoner i klimaanlægget kan køre individuelt af hinanden, således at man selv kan bestemme, hvilken temperatur man vil have, både i førersiden og i passagersiden. Hvis det er, at man ønsker fælles klima eller den samme temperatur i selve bilen, så kan man nøjes med at trykke på den blå eller den røde knap over til venstre og trykke på synkroniser. Derudover så kan man trykke på den, der hedder klima, og så kommer det her billede frem. Og der er nogle flere forskellige funktioner, man kan trykke på. Man kan blandt andet selv justere temperaturen ved at trykke, eller blæs ved at trykke på blæseniveau. Man kan også, hvis man mere er til det, kan man blot trykke på auto. Og derefter så skal man egentlig bare kontrollere temperaturen. Skal den være høj, eller skal den være lav? Derefter så finder bilen selv ud af, jamen, hvor meget skal den reelt set blæse. Vi kan også sætte max AC på, hvis det er, at der er meget varmt inde i bilen, og vi vil gerne have den kølet hurtigt ned. Og symbolerne over til venstre herovre, jamen, dem kender I formentlig fra tidligere biler. Men ellers så er det her faktisk touch-styret. Så man kan åbne og lukke for de her luftspjælde, og så kan man egentlig køre dem rundt, som man vil. Og hvis det er, at man ønsker den lette måde eller metode, så kan man også trykke på den øverste her, så retter den fokus op på skuldrene og ind mod brystet. Over til højre, der kan vi tænde for varmen i forruden, og vi kan tænde for ratvarmen. Det kan vi også gøre på rattet. Man kan også trykke på rear nede i højre hjørne. Trykker vi på den knap, jamen, så hopper vi om på bagsædet, og der kan vi også installere og justere temperaturen, og vi kan faktisk også låse systemet, hvis det er, at man ønsker det. Derudover så kan vi som sagt også tænde for sædevarmen. Det gør vi i bunden af skærmen. Der er 3 røde streger, der indikerer niveauet på sædevarmen, så der kan man trykke 3 gange for at slukke sædevarmen, og ellers så blot trykke 1 gang, jamen, så er der fuld drøn på sædevarmen. Og derefter hopper vi ud til et nyt emne. Det gør vi ved at trykke tilbage på den blå firkant i bunden og midten af skærmen. Det vil altid være jeres tilbageknap, altså tilbage til udgangspunktet. Så lige meget hvor man bladrer hen eller trykker på skærmen, jamen farer man vild, så kan man altid trykke på firkanten i bunden af skærmen. Vi går videre til det punkt, der hedder opladning, og den sidder herude. På det her billede her, der kan vi se, hvor meget strøm der er på, antal kilometers estimeret rækkevidde og straksopladning op til 100%. Herinde ved hjælp af den her kurve her, der kan vi så bestemme, hvornår bilen skal holde op med at lade. Er det 90%, er det 80%, eller sågar helt ned til 50%. 50% opladning bruger man typisk, hvis bilen skal holde stille i længere tid ad gangen, en uge eller 14 dage, i tilfælde af, at man er på ferie. Fordi at batterierne har ikke så godt af at stå stille i en uge eller længere tid end det, med 100% opladning. Derudover på billedet, så kan man også trykke på den, der hedder optimering. Og denne her bil, den har det, der hedder en varmepumpe.
Varmepumpens funktion er i og for sig at varme batteriet op, så du har en bedre optimeret og hurtigere lynopladning, altså kun noget, der benyttes til lynopladning. Aktuelt så holder bilen i et lokale, hvor at temperaturen den er på 19,5 grader. Så det vil sige, at vi har faktisk slet ikke mulighed for at trykke og starte varmepumpen til at kunne varme batteriet op. Når det er, at det er koldt nok i luften, og temperaturen er lav nok, jamen så vil der komme en fysisk knap frem hernede i bunden, hvor der står Start batteriopvarmning. Og det er altså noget, man skal gøre aktivt, hvis det er, at man ved, at man skal tilgå en DC-lader, altså en lynoplader. Holder man derhjemme og lader på en 11 kW lader i flere timer hen over natten, jamen så er det altså ikke noget, man skal benytte sig af. Vi kan gå videre med radio. Radioikonet, det sidder her, og der trykker vi egentlig bare på det. Så kan vi se øverst oppe til venstre, der kan vi lave favoritter. Vi kan se, hvad afspiller vi nu. Vi kan trykke på radio, og vi kan gå ned og trykke på medier. Lige nu trykker vi på radio, og så ligger alle de implementerede radiokanaler faktisk allerede herinde, både i DAB-radio og almindelig FM. Hvis det er, at man ønsker at holde eller favorisere en favorit, jamen så trykker man på den valgte kanal, holder den inde og trykker tilføj. Derefter så vil den ligge op til venstre under favoritter. Vi går i gang med navigation. Hvis man trykker på det store navigationskort, så hopper man direkte ind i det store navigationsbillede. Og herinde der har man selvfølgelig mulighederne for at trykke på lupen op til venstre, trykke på søg, og så skriver man en given adresse. Vi kan skrive Vigerslev. Nej. 40. Og så kan vi notere den som adresse. Vi vil gerne til Vigerslevvej 40. Det tager aktuelt fra Birkerød 34 minutter, og der er 26 km. Vi kan gå ned og markere den som en favorit, eller vi kan trykke på ikonet ved siden af, og så vil den vise selve ruten. Trykker vi på start, hør til den viste rute. Jamen så begynder navigationen allerede at sætte sit præg på selve skærmen. Vi sidder i øjeblikkeligt i en ID7, som også har et head-up display, hvorledes at navigationen også vil fremgå i head-up displayet via augmented reality. Det er ikke alle biler, der har det. Det har de kun, hvis bilen er udstyret med head-up display. Det vi kan se på billedet her, udover af ruten, jamen det er selvfølgelig, at vi bliver oplyst om, hvornår vi skal dreje, både på skærmen, men også i det her tilfælde ved hjælp af stemmekontrol. Og så kan vi faktisk trække den her ud til venstre. Således kan vi se koordinaterne. Vi kan se, om vi rammer en tankstation på vejen, hvilke tankstationer. Hvis der har været en tankstation, hvor du kunne spise, eller en McDonald's, eller en fastfood-kæde, jamen så vil det også fremgå, således at man kan planlægge nogle forskellige stops. Hele den her navigation her, den kan lave en ruteplanlægningsberegner. Og det er rigtig effektivt, i særdeleshed med elbiler selvfølgelig, når det er, at vi skal på længere ture. Fordi at så går bilen faktisk selv ind og kigger efter lademuligheder langs ruten, og så laver den anbefalinger til, jamen, hvornår skal vi holde, og hvornår skal vi lade. Derefter så kan man så planlægge sin rute ud fra det. For at stoppe ruten, jamen, så trykker vi på krydset nede i højre hjørne. Trykker vi på den nederste funktion, jamen, så kan vi gå ind og lave et filter for ledige ladestander og størrelsen på den ladestander, som vi ønsker at ramme. Skal det være en almindelig AC-lader, eller skal det være en DC-lader? AC-ladning er som sagt almindelige lader med 11 kW, og DC-lader, jamen det er de større ladestationer på blandt andet 50, 100, 150, 200 kW og 300 kW. Vi kan gå ind og sortere efter ledige ladestander. Vi kan gå ind og sortere efter kun Ionity. Dem er der ikke så mange af i Danmark, men er mere udbredt i udlandet. Og vi kan gå ind og sortere på det, der hedder WeCharge.
De forskellige funktioner her, jamen de kan gå ind og lave et filter, så vi kan se, jamen hvad er der af ledige lademuligheder i Danmark og i nærheden af os. Og aktuelt, jamen så kan vi se på billedet her, jamen i nærheden af os, der er der faktisk 4 ladestandere, hvor der også er noteret kilowatt ud for, så vi kan se, hvad det er, vi kører hen og rammer. Og trykker man på en af ikonerne, jamen så kan vi se, at det er en 22 kW PowerGo, som ligger nede ved Søholmskolen. Der kan man så sætte en navigation og køre direkte dertil. Hvis vi trykker på ikonet ovenover, jamen så kan vi justere lidt nærmere på, hvordan billedet skal vises. Om det skal være 3D, eller om den skal vises mod nord, eller om det skal være 2D. Hvis vi trykker på ikonet øverst oppe, jamen så laver den faktisk et filter for, hvad der er af lademuligheder i omegnen af et par kilometer fra bilen af. Og der kan vi se over til højre, filter for ladestander, der kan vi se, jamen, ladestander og størrelse kilowatt på ladestanderen. Så vi kan se udbyder og størrelsen på ladestanderen. Og så er det egentlig bare at finde ud af, jamen er jeg kun hos Klepper, er jeg kun hos E.ON, er jeg kun hos Spiri, eller er jeg kun hos noget helt fjerde. Og så er det egentlig bare at finde, jamen hvad vil vi gerne ramme, og hvor langt er der derhen, og trykker vi på en af dem, jamen så er det egentlig blot at starte navigationen dertil. Og det smarte ved det her, det er, at man altid kan lave et filter for, hvad er der af lademuligheder i nærheden af bilen, når man holder et sted, som man for eksempelvis ikke er kendt i, man ikke rigtig ved, hvor er der ladestander henne. Jamen så er det ekstremt vigtigt, at bilen kan vise dig, jamen hvad er der af lademuligheder. Fordi holder man et eller andet sted med håret i postkassen, i Horsens for eksempel, og man ikke er super kendt i Horsens, jamen så kan man trykke på den funktion her, blive klog på, hvor kan jeg køre hen og lade. Hvis ikke jeg har så meget strøm på bilen, jamen så behøver jeg ikke at køre rundt og lede efter en ladestander, fordi bilen den fortæller mig det allerede. Når vi kigger på det her navigationsbillede, jamen så vil dine seneste destinationer altid stå i toppen af skærmen. Og for at fjerne dem, jamen så skal man egentlig bare trykke på billedet, gå op og trykke på luppen, og så vil dine seneste forslag eller destinationer ligge her. For at fjerne dem skal man swipe mod venstre, trykke på skraldespanden og mod venstre og trykke på skraldespanden. Man kan også gå ind og gemme en masse favoritter. Det kan være ens hjem, det kan være ens arbejde. Og bilen kan også selv komme med forslag, hvis den skal lede efter forslag på ladestationer, parkeringspladser, rastepladser, restauranter, lufthavne eller parkeringshuse. Det var alt for navigationen. Bilen den har også et stemmestyringskontrolsystem, som hedder IDA. Og alle ID-modellerne, de hedder faktisk IDA. Det er lidt ligesom vi har Google Play, eller Hey Google, eller vi har Siri på vores telefoner, alt afhængig af om vi har en iPhone, eller om vi har en Android. Der kan vi trykke på IDA. Og den byder dig velkommen med, at hej, jeg er Ida, den personlige taleassistent. Og Ida kan aktiveres ved blot at sige, hej Ida. Derefter vil det her billede komme frem, og nu gentager Ida, hvad det er, jeg siger, for at prøve at forstå, hvad det er, jeg siger, så hun kan komme med et modsvar hertil. Jeg når lige at trykke på skærmen for at annullere hende, for ellers vil hun begynde at tale til mig. Ida her fungerer sindssygt godt, hvis altså man har tålmodighed til at lære Ida at kende. Og for at lære Ida bedst at kende, jamen så kan man trykke på den, der hedder Tips. Herunder Ida Tips, jamen der er der en hel masse forskellige kommandoer, som man kan fortælle Ida. Og Ida forstår ikke alt. Ida er ikke ChatGPT eller AI-genereret, så hun forstår ikke alt. Og du kan selvfølgelig ikke styre en samtale med hende på godt og ondt. Så der er nogle ting, hun forstår. Og det var det, jeg mente med, jamen jo bedre du vil lære Ida at kende, så skal du gå ind i Tips. Fordi her under navigationer for eksempel, jamen der ligger en masse forskellige kommandoer, som man kan give hende, som hun forstår. Det kan være ruteinformationer, hvornår ankommer jeg, hvor lang tid har jeg kørt, hvor lang tid er der tilbage, bør jeg planlægge et ladestop. Det kan også være vis mig ruteoversigten, eller jeg vil gerne undgå motorveje. Det kan så vel være, at der trafikkører på ruten, hvor lang er køen, hvorfor er der kø osv. Det, der er rigtig smart, det er, at Ida
har forskellige kommandoer til næsten alle applikationer i bilen, for eksempel på telefonen. Det kan være beskeder, det kan være opkald, det kan være radio, altså skrue op for lyden, sluk musik, tænd for radio, skift frekvens, find en radiokanal, som man ønsker at høre. Noget af det, som jeg er rigtig begejstret for, det er faktisk klimaregulering, for man kan få hende til at indstille selve klimastyringen med antal grader, og at man kan få hende til at rette lufttilførelsen mod ruderne. Det kan være forruden eller sideruden, og man kan faktisk også få hende til at tænde for sædevarmen. Der er jo selvfølgelig det her Smart Climate, som er i spil, hvor man egentlig bare kan sige, jeg fryser, mine fødder er kolde, eller ruden er dukket, jamen så skal Ida nok klare resten. Så for at lære Ida bedst at kende, jamen så kan man gå herind med fordel. Man kan også trykke på den, der hedder aktivering, og der kan man altså slå Ida fra, sådan så hun ikke sidder og lytter på og venter på, at man siger hej Ida, men så er der en funktionsknap, som også er beskrevet her. Ida fortsat tilgængelig via taleknap på multifunktionsrettet. Vi bevæger os ud. Det billede, som vi ser nu, jamen det er egentlig det billede, som I vil blive præsenteret for til daglig kørsel under jeres dagligdag. Så man kan sige, at det billede her, der kan man ændre layout, hvis man har lyst. Jamen så kan man holde fingeren inde på en af kasserne, og så skifter det billede. Så nu har vi en hvid streg markeret rundt omkring Ida, og der kan vi faktisk bytte hende ud med radioen for eksempel. Det er selvfølgelig lidt fjollet at have 2 radioer, så vi kan gå ned og tage den lille radioboks og bytte den ud med bilen for eksempel. Og så kan vi sige færdig. Så på den måde, der får vi altså flere informationer omkring radiokanal. Vi får informationer omkring, hvilken sang er det, der spiller, hvilket radioprogram er det, der kører. Og samtidig med, så har vi lidt information om bilen og en hurtig adgang til bilens, mere dybdegående systemer. Det kan man selvfølgelig også gøre på navigationen, men det er en del af det layout setup, som man selv kan gå ind og justere og sætte sit eget præg på, så man kan få det lige præcis, som man selv vil have det. Vi kan swipe skærmbilledet mod højre. Til venstre i den store boks her, jamen der kan vi se, at vores telefon den er opkoblet direkte på Bluetooth. Det kan vi trykke på, og så kan vi faktisk gå ind og vælge, jamen, hvilken mobiltelefon skal det være, vi som bilen foretrækker frem for en anden. Fordi bilen den er så smart, at den kan have op til flere telefoner forbundet på bilen på samme tid. Derudover så kan vi gå ind og aktivere eller deaktivere den trådløse oplader til de mobile apparater. Vi prøver at hoppe tilbage igen. Tips og hjælp kan vi gå ind på. Herinde der kan vi se en guide fra, hvordan du faktisk betjener og indstiller selve layoutet på skærmen. Det er også noget af det, vi er i gang med at gøre nu og vise jer. Men der er en mere dybdegående forklaring her i forhold til setup'et, om du vil ændre på taleassistenten eller lave bilfavoritter, genvejsknapper osv. Man kan også trykke på instruktionsbogen, som ligger her, og det forholder sig sådan, at bilens digitale instruktionsbog, det er den komplette instruktionsbog. Den findes ved at trykke på knappen der. Ellers så er der naturligvis også en mindre fysisk, men ikke komplet instruktionsbog, som ligger i bilen i handskerummet. Vi kan hoppe tilbage igen, og der kan vi så gå ind i bilstatus. Går vi ind i bilstatus, jamen så kan vi se lidt omkring kørecomputeren på bilen. Vi kan aktuelt se, hvor mange kilometer bilen har kørt. Vi kan se lidt omkring distance, ladetid, gennemsnitlig kilowattforbrug osv. Og det kan vi gøre siden start, og vi kan faktisk også gå ind og ændre det til lang tid eller siden opladning. Derudover så kan vi gå ind og trykke på dæk, og der kan vi gå ind og nulstille dæktrykket, hvis det er, at den kommer med en alarmmelding om, at dæktrykket, eller om at bilen den taber tryk på et af dækkene, jamen, så kan vi gå ind og nulstille den, for at se, om den er falsk alarm, eller kommer alarmen igen, jamen, så er du med garanti punkteret. Vi kan også trykke på den, der hedder service, og der kan vi se, at der er hele 708 dage på den her bil, til den skal serviceres næste gang. Bilerne de skal serviceres hvert andet år i henhold til Volkswagens serviceforskrifter, og der er altså ikke noget kilometerbegrænsning på serviceintervallet. Vi kan også se bilens stelnummer. Derudover så kan vi gå op i bil,
Og der kan vi få lidt flere informationer og features på bilens udvendige systemer og bilens indvendige systemer. Dæk har vi lige været inde på, så vi kan trykke på den, der hedder komfortlys, og der kan vi faktisk gå ind og lave nogle forskellige lysanimationer, slå dem til eller fra på baglygterne. Vi kan få bilen til at tænde eller slukke lyset, når vi nærmer os bilen udefra med nøglen. Jamen, så hilser den os faktisk velkommen med et enten afskedslys eller velkomstlys. Og så kan vi gå ind og lave forskellige animationer på baglygterne eller bestemme om blinklyset. Det skal være dynamiske. Derudover så kan vi gå ind i spejle. Der kan vi få bilen til at indstille spejlene synkront, eller at de sænker, så de kigger ned på kantstenen i bakgear, eller at de klapper ind ved låsningen i bilen. Der er selvfølgelig også lys, og det smarte ved den her bil, det er, at den tænder for lyset helt automatisk i regnvejret. Alle de funktioner, der er herinde, jamen det er standard fabriksindstillinger, som er slået til, så man skal selv gå ind og deaktivere dem, hvis man ikke ønsker dem aktiveret. Vi kan også dreje lidt rundt på bilen, og der kan vi slå Easy Open fra. Det er altså fodbetjent åbning og lukning af elbagklappen. Og vi kan gå ind og trykke på bremser. Der har vi nogle indstillinger i forhold til ESC-systemet. Vi kan slå autohold til eller fra, og vi kan deaktivere hvad kan man sige, neutralgearet, som de fleste ikke bruger, da der er et parkeringsgear yderst på gearstangen. Vi kan også dreje den videre og gå hen i ruder. Der kan vi indstille komfortåbning på ruderne. Vi kan også gå ind i åbning og lukning. Og der kan vi altså indstille, om bilens keyless-system det skal være aktivt, når vi forlader bilen. Jamen, så låser bilen helt automatisk, når nøglen bevæger sig væk. Og når nøglen så nærmer sig bilen igen, jamen, så låser den helt automatisk op. Den giver et enkelt advarselssignal, når det er, at bilen låses. Og hvis den giver et dobbelt advarselssignal, jamen, så er det altså fordi, at låsningen den mislykkes. Vi kan også hoppe en tur indvendigt i bilen, og der kan vi gå ind og justere sådan noget som ID-light. ID-light er en lyskurve, man kan se, eller som kører oppe i bunden af forruden, også det man kalder for torpedoen. Og det ID-light er egentlig til at hjælpe med at fortælle, hvis noget går galt. Jamen, aktiverer den nødbremsning, så bliver hele lysstriben rød. Prøver vi at sætte bilen i gear, selvom vi ikke har foden på bremsen, så er der et orange spot over foran mig, lige i mit synsfelt. Og hvis det er, at vi har navigationen slået til, jamen, så vil den faktisk også hjælpe ved at køre streger fra venstre mod højre, hvis nu den gerne vil have, at vi drejer af vejen til højre ind på en ny rute. Så vi kan lave nogle forskellige ting herinde, blandt andet nogle grundfunktioner. Vi kan gå ind og ændre lidt på navigationen med drejeanvisninger og så videre. Og ellers så kan vi naturligvis justere lysstyrken. Vi kan også gå ind i selve cockpittet. Herinde der kan vi nulstille kørecomputeren, således at den måske giver et mere retvisende svar på, jamen har vi kørt rigtig meget motorvej, og vi så har sat bilen til ladning, og vi tænker, der står ikke lige så mange kilometer på rækkevidden, estimeret rækkevidde, som der plejer, jamen, så kan man gå hen og nulstille køredataene, så skulle der gerne komme et mere retvisende billede frem igen. Derudover så kan vi gå ind i head-up displayet, og det er ikke alle biler, der har den funktion her, det er kun biler udstyret med head-up display. Så hvis din bil er udstyret med head-up display, jamen så kan vi gå ind og se på de indstillinger her. Og der kan vi naturligvis også justere på lysstyrken. Vi kan aktivere det eller deaktivere det. Vi kan slå augmented reality til eller fra. Det er i forbindelse med navigationen. Og så kan vi faktisk gå ind og positionere det. Jamen, er man lidt høj i ryggen, eller lidt lang i ryggen, eller er man lidt lavere, og vil man gerne have det hele rettet, kan man sige, ude i sit synsfelt, ude i forruden, jamen så kan man altså justere eller dreje, hvad skal man sige, selve head-up displayet, sådan så at det er lige præcis, som man gerne selv vil have det. Vi kan gå tilbage og gå ind i kabinelys. Kabinelyset her, jamen der kan vi justere lysstyrken på skærmen her og knapperne på multifunktionsrettet. Vi kan også gå ind og ændre designet fra mørk til lys. Jeg forestiller mig, at de fleste de foretrækker mørke, så den kører vi videre med.
Og ellers så kan vi faktisk gå ind, fordi den her bil har elektriske sæder, jamen så kan vi gå ind og ændre sådan noget som komfortindstigning på førersædet og passagersædet. Efter vi var inde i sædet, jamen så kommer vi tilbage til det billede her, og her har vi sådan set ikke mere at gøre, så vi hopper tilbage igen. Vi har også shoppen hernede til højre, den fungerer lidt ligesom App Store eller Google Play Store, hvor man kan tilkøbe forskellige ting. Det kan være spil til skærmen, hvis man sidder og lader. Ellers så har vi klokkeslæt op til højre i skærmen. Vi har et 4G internetkort, som bilen skal bruge for at kunne lave trådløse opdateringer. Og så har vi en informationsboks med forskellige informationer, som bilen giver os, hvis det er, at der er kommet en opdatering for eksempel. Vi har temperatur, som er udvendig temperaturmåler. Og så kan vi faktisk trække ned i den her. Her kan vi også justere lysstyrken på skærmen og knapperne på multifunktionsrettet. Og så er der faktisk en masse forskellige genveje, som vi kan gå ind og justere på ved at trykke på plusset, og så vælge noget frem for noget andet. Derudover så har vi en grøn kasse heroppe. Det er fordi, at bilen er tilsluttet Apple CarPlay. Så der har vi nogle forskellige løsninger i forhold til at kunne udnytte de apps, som ens egen iPhone har, som kan snakke sammen med bilen. Billedet vil se en lille smule anderledes ud, hvis det er, at man kører Android Auto og derved også har en Android-telefon. Der er et plus oppe i toppen af skærmen her, og det er egentlig en genvejsmenu. Genvejsbjælken heroppe, den kan man justere på, som man har lyst. Så det er egentlig bare at justere ud eller tilpasse den med de funktioner, som man føler er mest nyttige. Hvis man vil ændre en af dem, så skal du altså bare udpege en og holde den inde, og så kan du bytte den ud med noget andet. Så genvejsmenuerne op i toppen af bjælken eller i skærmen, jamen der er der sådan noget som mode, det vil sige, det er dine køreprofiler. Der starter bilen altid ud i komfort, selvom du efterlader den i sport. Og slukker bilen og starter den igen, jamen så vil den hoppe tilbage i komfort. Det er her, den kører bedst, men den har altså 3 forskellige programmer: øko, komfort og sport. Vi kan også hoppe hen i assist. Det billede her kan man ikke rigtig bruge til så frygtelig meget, så man skal ind i liste, og der har man altså alle indstillingerne for førerassistenterne. Så alle sikkerhedssystemerne, som bilen den råder over, jamen, dem kan I se herinde. Alle sikkerhedssystemerne, som er i bilen, de kan godt deaktiveres midlertidigt, men de kan ikke deaktiveres permanent. Så lane assist og hastighedsadvarsel og opmærksomhedsadvarsel for eksempel, jamen dem kan du godt slå midlertidigt fra, men slukker du bilen og tænder dem igen, så ser de altså sådan her ud. Og det er rent EU-lovgivningsmæssigt, at man ikke kan deaktivere det permanent. Vi går op og trykker på P, og der har vi sådan set nogle forskellige parkeringssystemer. Bilen den har 2 parkeringssystemer, og det ene her, jamen der kan bilen parkere, mens man sidder inde i bilen, og det andet parkeringssystem fungerer, hvor man står uden for bilen. Så for at parallelparkere for eksempel, jamen, så skal man blinke med højrelyset og tænde for blinklyset og træde på bremsen og trykke start for at køre ud fra parkeringsbåsen. Så der skal vi altså op og trykke på start op i højre hjørne. Nu gør jeg det ikke, da bilen holder indenfor, men blot for at vise, hvordan det ser ud. Vi kan også trykke på kameraet, fordi at så det billede her, det vil man se, når det er, at man sætter bilen i bakgear. Nederst i bunden af skærmen, jamen der kan man, da denne her bil den har et anhængertræk, jamen så kan man trykke på den her, så man kan sigte efter en trailer. Og man kan også køre vidvinkel på kameraet, hvis man skal parkere eller bakke ud for en parkeringsbås, hvor man ikke har så let med at se til højre og venstre. Bilen har 360 graders kamera, så vi kan hele tiden se bilen i fugleflugt, altså oppefra og ned. Hvis det er, at vi sætter bilen i fremadgående gear, så skifter billedet til fremad, hvilket gør, at den så kigger fremad. Der kan vi også køre vidvinkel eller køre det klassiske her, hvis man skal parkere op mod noget. Og noget af det helt smarte, det er, at hvis man trykker på siden af bilen, jamen, så har man de her linjer, som man kan sigte efter en kantsten, således at man ikke ødelægger eller laver skader på sin flotte store fælge. Vi hopper videre til bilen oppe i toppen af skærmen, hvor vi har vores genvejsbjælke, fordi herinde der ligger en masse genveje. Igen, da bilen vi sidder i har et head-up display, jamen, så kan vi faktisk trykke på genvejen her, for at gå ind og justere på indstillingen af selve head-up displayet. Ellers så er der altså ESC-systemer, som vi kan sætte i sport. Vi kan også bare gå det hen til, at det er almindeligt aktiveret. Ellers så er der
auto hold, der er hastighedsadvarsel, lane assist, opmærksomhedsadvarsel. Når det er, at de er blå eller har en farve, så er de aktiveret. Og vi kan altså også gå hen og trykke på plus og gå hen og finde den, der hedder kabineovervågning. Fordi at kabineovervågning, det vil være jeres tyverialarm. Så den skal man slå fra, hvis man skal om tur på en færge. Derudover så har vi 8 kasser op til venstre. Og der har vi alle bilens applikationer. Alle de muligheder, som bilen den byder på. Og vi har besøgt ret mange af dem. Men nogle af dem, vi ikke har besøgt, det er setup. Og her finder du altså tid og sprog, dato osv. Vi kan gå ind i ambientebelysning og ændre på lysstyrken og hvilken skærmfarve, som bilen skal have. Og den ændrer altså også ambientelys i kabinen, alt efter hvilken farve vi vælger. Vi kan også swipe videre mod højre, da bilen her den har elektriske sæder. Og det vil sige, at den også har massage, så der kan vi gå ind og justere for varigheden af det, og faktisk også intensiteten. Og det kan vi gøre for begge førersæder, hvor vi også har 10 forskellige programmer til at kunne massere ryggen. Vi kan swipe ind i equalizeren, hvor vi kan justere lidt på indstillingen af lyden, og vi kan faktisk også flytte lydfokus rundt i bilen, hvis der er behov for det. Vi er lige kommet ud fra lyd, og alle de applikationer, som vi ellers har, jamen der er selvfølgelig lidt til sædet, der er lidt til lyd, der er lidt til brugerskifte, der er lidt til IDA, der er tips og hjælp, og det var herinde instruktionsbogen lå. Der er lidt, der fortæller om, hvilken software bilen har. Der er lidt, der fortæller om bilservice og hvornår den skal til service. Den her klimareguleringsknap, det er den dernede. Og ellers så har vi shoppen, vi har juridiske oplysninger, vi har recharge, som er rigtig fornuftigt at bruge, hvis man skal til udlandet for at se lademuligheder. Og så har vi altså også app-opdateringer. Og inde i app-opdateringer, jamen der vil der bare komme en pop-up message frem en gang imellem, når der er nye opdateringer, som den skal opdatere. Ellers så har vi ambientebelysning, vi har køreprofil, setup, assistenter, som er dem, der ligger heroppe. Vi har parkeringsklima, hvor vi kan indstille temperaturen i bilen og sætte en timer på, således at bilen husker det, uden at vi skal benytte os af vores telefon. Ellers så har vi selvfølgelig opladning, telefon, radiomedier, navigation, bil, Apple CarPlay og parkering. Og vi kan egentlig gå tilbage til selve udgangspunktet, fordi at vi er ved at være ved vejs ende. Så jeg håber, I har nydt det, og jeg håber, at det her det kunne bruges til at lære jeres nye Volkswagen bare en lille bit smule bedre at kende. Bilen har selvfølgelig også et andet parkeringssystem, som hedder Park Assist Pro. Og der kan man altså trykke på den app her, finde bilen, og man skal være inden for 2 meters rækkevidde af bilen for at starte parkeringen. Det prøver vi lige en gang, hvor vi trykker accepter, og så tænder bilen faktisk mere eller mindre, når det er, at vi har trykket og holdt den her knap inde, indtil billedet skifter. På den her måde, der starter vi bilen. Bilen trækker eller slipper selv håndbremsen, og der kan vi faktisk finde ud af, jamen skal bilen køre frem, skal den køre til venstre eller højre, eller skal den bakke baglæns. Når vi holder fingeren inde på knappen, jamen, så begynder bilen faktisk at flytte sig og stopper med det samme. Det er, at vi slipper fingeren fra skærmen. Trykker vi på gentag, så kører bilen frem mod os igen og stopper altså der, hvor den startede fra. For at afslutte parkeringen, jamen, så kan man trykke herover. Men det smarte er jo, at man kan få bilen til at flytte sig, uden at man skal kæmpe sig vej ind på førersædet, hvis det er, at der er en bil, som holder lidt for tæt på en selv, og man derfor ikke har mulighed for at kunne komme ind i bilen, uden at køre dør mod dør. Så god fornøjelse med det.